tell you the man and I chicken baby. Yeah. Jeg har set en julemand, han var stor, rund og blød. Han havde så mange gaver med, børnene synes han var sød. Jeg har set en julemand, han var stor, rund og blød. Han havde mange gaver med, børnene synes han var sød.